Jeg hedder Berit Weisse og er partner i konsulenthuset PSVIA. Denne måneds tema handler om den svære samtale. Nogle samtaler er faktisk mere vanskelige end andre. Og derfor har vi også valgt at sætte lidt fokus på, jamen, hvad er de vigtige elementer, som man bør være opmærksom på, når man skal have en svær samtale. Mest af alt, fordi mange mennesker undgår den her samtale, fordi de måske ikke føler, at de er rustet godt nok til den, eller det bliver lidt for ukomfortabelt for dem selv, og derfor så undgår de dem. Men svære samtaler er nødvendige. Ofte er det, fordi der er noget personligt, nogle personlige emner, som man skal ind omkring, alt fra hygiejne eller misbrug eller performance, som ikke er, som det egentlig er forventet. Jeg plejer at være meget opmærksom på, at sige til mennesker, at de skal undgå at lave grin med det. Altså undgå at joke med de her meget væsentlige og betydningsfulde ting. Undgå sarkasme og pas på ikke at pakke samtalen for meget ind i for mange ord. Den direkte tale, som eksempelvis handler om, at der er noget, jeg gerne vil tale med dig om, som jeg ikke synes er særlig nemt at få sagt til dig, men når jeg alligevel gør det, så er det fordi, det har betydning for både dig og mig, at vi gør det. God råd til den svære samtale. Forbered dig grundigt. Vær opmærksom på, hvad er det, du gerne vil sige, hvad skal være formålet med samtalen. Vælg det rette tid og sted, og vær opmærksom på, når du inviterer den anden til denne her samtale, hvad er det så, du skriver i indkaldelsen. I virkeligheden, så skal man i hvert fald på den ene side være så direkte som overhovedet muligt, på den anden side skal man være respektfuld over for, hvad andre ser. Forbered dig. Forbered dig også grundigt på, hvordan du vil imødekomme den andens reaktion. Der skal være tid til refleksion. Der skal være tid til, at man i virkeligheden får forklaret, hvad det er, man forventer, og hvad det er, man helst skulle have en forventningsafstemning om i forhold til det fremtidige samarbejde. Afslut eventuelt samtalen med en lidt mere coachende adfærd, hvor man kan stille spørgsmål til vedkommende omkring, hvordan var det her for dig? Hvad fik du ud af den her samtale? Hvad tænker du sådan fremadrettet om den måde, vi havde samtalen på? Og hvad var det for nogle tanker, du fik i forhold til nu, at vi har talt om det, og vi måske også blevet enige om, hvad der fremadrettet skal være tiltag. Så giv tid og være reflekteret også i kommunikationen, når der skal være en vanskelig samtale. Hvis du vil vide mere om temaet, så kan du på Another Step finde en artikel, et bogresumé, dialogkort og et værktøj, som du kan anvende. Du skal være opmærksom på, at vi har på vej møder både i København, Odense og i Silkeborg, og vi vil altid være åben for en dialog med dig og dine kollegaer og din virksomhed.